Tandhjul og gear syner måske ikke af meget. Men fungerer de ikke, går alt i stå. Derfor er Randers Tandhjulsfabrik en af Skandinaviens førende leverandører af gear- og tandhjulsløsninger. Vi får nemlig hjulene til at køre rundt. Altid. Med mere end 90 års erfaring har vi kompetencer og viden til at løse unikke behov for gear- og tandhjul. Vi tager udgangspunkt i kundens specifikke krav og en nøje gennemgang af de tekniske specifikationer, når vi fremstiller gear- og tandhjul med høje krav til kvalitet, tolerance og leveringssikkerhed. Vores ISO 9001 og 14001 certificeringer kombinerer vi med ny teknologi tilsat godt håndværk. Hver eneste tandhjul eller gear bliver fremstillet af erfarne og veluddannede medarbejdere. Kvalitet gennemsyrer vores produkter og processer. Vi investerer derfor løbende i nye teknologier, værktøjer og metoder til at imødegå kundens stigende behov for sporbarhed, dokumentation og øget konkurrenceevne. Gennem vores kompetente medarbejdere og tætte samarbejde med markedsledende leverandører af blandt andet stål- og varmebehandling, medvirker vi til udvikling af fremtidens gear- og tandhjulsløsninger til konkurrencedygtige priser. Vi samarbejder derfor ofte med vores kunder om at udvikle prototypeløsninger. Alt sammen væsentlige forudsætninger for, at mere end 80% af vores kunder er store multinationale virksomheder inden for offshore, tog, skibs- og maskinindustrien. Hos Randers Tandhjulsfabrik har vi en grundlæggende tro på, at den eneste sande målestok for succes er vores kunders tilfredshed. Derfor er værdierne ordentlighed, troværdighed og viljen til at gå den ekstra mil for kunden fundamentale i vores virksomhed. Det opbygger de langvarige og succesfulde partnerskaber, vi er så stolte af på Randers Tandhjulsfabrik.